Hvad siger du? Da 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 da. Da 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 da. Hvad var det? Hvad? Da da da. Kan du sige da da da? Ikke når du bliver filmet. Hvad? Da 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 da. Hvad? Prøver du at stige øjnene? Prøver du at stige øjnene? Ja, det er rigtigt. Bæ. Bæ. Så dejligt. Så dejligt. Ja, du er så. Du kan den rigtig, hva'? Giver du den gas? Ja, du kan meget. Ja. Da da da. Ja, det er rigtigt. Da. Hva? Ligger du så dejligt der? Leger du? Hva? Leger du? Hva? Skal vi se, om vi kan finde Anna? Hva? Skal vi se, om vi kan finde Anna? Anna, hun ligger herinde i stuen. Fjernsynsstuen. Hej, Anna. Er du syg? Ja. Hvor har du ondt hen? Nej, du har høj feber. Ser du brace face? Hva? Så er noget teenager noget. Ja. Så syg du er, skat. Har du 3 sutter? Ja. Læser du? Da, har du taget dine sko af? Har du? Har du taget dine sko af? Hvad? Da. Da. Hvad? Ja. Ny bog. Det er med biler i. Har du taget dine nye sko af? Hvad? Og du har fået pelssko. Hvad? Er du så dejlig? Dikke. Kille. Ja, du gider ikke det hele det samme, når der er kamera på. Hvad? Da. Goddag.